Herre træt af at have ondt i skulderen. Gør som Kenneth. Smør Feldén på. Den virker mod smerten lige på stedet. Familieparken fra Kanal Digital er kåret til Danmarks bedste tv-pakke med bedste indhold, bedste kvalitet og bedste pris, nemlig 3,99 om måneden, inklusiv HD-boks og installation. Bestil på 70 13 21 21, kanaldigital.dk eller hos vores forhandlere. Lige nu rækker dine penge ekstra, ekstra langt hos Kia. Spar 25.000 på en Smart Seat Limited. Eller oplev vores mange andre super gode tilbud på Seat med 7 års garanti. Kig ind til Kia i dag. Jeg hedder Enoch Energiunak. Jeg er rigtig god energiingeniør. Det er vigtigt, at man tjekker, om varmeanlægget kører godt. Rørene skal isoleres, radiatoren indstilles korrekt, og kælen skal efterses. Sådan. Dog hæk. Nu kører hele varmeanlægget rigtig godt. Har du tjekket, om dit varmeanlæg kører optimalt? Hent checklisten på godenergi.dk. SAS har Danmarks største udbud af rejser. Og lige nu kan du komme til Stockholm for 369 kroner, hvis du bestiller senest mandag den 19. september. Billetten er inklusiv valg af sæde og 23 kilo bagage. Book senest den 19. september på SAS.dk. Sund fornuftig fakta. Her får du friske varer til discountpris, og på søndag får du et bundt danske porre for kun 5 kroner. Se flere tilbud i ugens avis, og husk, næsten alle Fakta butikker holder åben nu på søndag. Fakta, det er sund fornuft. Ja, på hotellet laver vi så lidt som muligt. Stener rundt i morgenkåb og nyder vores udsigt. Horisonten, den er havblå. Hvad siger man så? Så siger man bravo. Restauranter er der nok af dag for dag, tager vi runden. Og hvis jeg er heldig, så lugter mamma lunden. For i aften er vi bare to. Hvad siger man så? Så siger man bravo. Byens smukke gadenavn er svær at udtale. Men et smil forstår alle på den lokale. Og pludselig taler vi samme sprog. Hvad siger man så? Så siger man bravo. Sol og salt, vand og sundt, ja det siger sig selv. Så fruen ligner en bikinimodel. Og hun ved, hvad far er klar på. Hvad siger man så? Så siger man bravo. Bravo. Lige nu, spar op til 25% på vinterrejser med Dansk Rejseleder. Hvad siger man så? Tænk, at noget så enkelt kan smage så godt. Et underholdende tilbud. Den nye multimedia notebook fra Medion. Med kraftig anden generations Intel-processor, kæmpe lagerkapacitet, lynhurtig start med Medion Fast Boot og mange andre højdepunkter. Fra Medion til kun 3.999 kroner fra den 21. september hos Aldi. Kom nu, sæt dig ned. Du kommer for sent. Ej, det er løgn, ikke cykling igen. Jeg holder ikke til flere mænd med fede lår i cykelshorts. Har du set dig selv? Har du set dig selv? Så, nu kommer skoletilbuddet. Som officiel sponsor ved VM i cykling giver vi dig lige nu et godt tilbud på en Octavia VM Edition med masser af ekstra udstyr. Du får Climatronic klimaanlæg, sportslæderret, sportssæder foran, metallak og meget mere. Og du sparer 28.500 kroner. Lad fornuften sejre til VM-weekend fra kun 224.000 kroner. Skoda. Simply clever. Der er film, du har lyst til at se. Og så er der film, du har lyst til at gense. Som noget helt nyt har alle med UC Plus nu altid fri adgang til 100 fede film. Og vi skifter selvfølgelig filmene ud løbende. Bestil UC Plus nu for kun 89 kroner om måneden. Se mere og deltag i vores konkurrence på uc.dk. Så får du mere ud af skærmen.
op i poolen? Direkte fra Aalborg. Hos Startur har vi det største udvalg med direkte afgang. For eksempel vinterferie på Gran Canaria fra kun 2.498. Startur. Dage, du aldrig glemmer. I Nørresundby Bank siger vi ja til nærhed og ærlig snak. Vi er åbne og låner penge ud hver dag. Vi siger ja til det meste, men ikke til alt. Kun hvis det er en god idé at gå ind i. Og godt for dig. Et ja givet på fortyndet grundlag kan få uoverskuelige konsekvenser og blive et nej til nye muligheder. Et nej kan være et ja til en bedre fremtid. Og den slags ja har vi det bedst med. Fordi vi er her for både din og vores skyld. Og fordi vi går helhjertet ind i alt, hvad vi gør. Og ja, vi vil gerne se dig til en snak. Så kig forbi. Nørresundby Bank. En ordentlig bank. Drømmeland finder du højt mod nord hos Allan Christensen Møbler. Velkommen hos Allan Christensen Møbler i Hørmested mellem Hjørring og Frederikshavn. Altid fri levering i hele landet. AC Priser er Danmarks bedste priser. Stort udvalg i kvalitetsmøbler. Nordjyllands største bolighus. Vi ses til åbent hus hos Erling Christensen Møbler i weekenden uge 38. Opel Corsa har fået et facelift og ser nu skarpere ud end nogensinde. Men den er stadig udstyret med fjernbetjent centrallås, multijusterbart rat, varme i forsæderne, elbetjente sidespejle og flere andre finesser. Du kan også kende den på prisen, for den nye Opel Corsa er stadig tysk kvalitet fra kun 119.950. Kom ind til din Opel-forhandler og få en prøvetur. Opel. Vi vil leve med autos. Trænger du til ferie sammen med familien? Stena Line har alt, hvad du behøver til den perfekte skiferie. For eksempel 8 personer i Trysil, 4 døgn fra kun 472 per person. Se mere på stenaline.dk. Lad dine penge arbejde, mens du bruger tiden på det sjove. Få mere ud af din opsparing med Vestjysk Højrente. Du får op til 3,5% pro anno i fast rente, også til kapital- og ratepension. Vestjysk Højrente. Op til 3,5% pro anno. Et godt alternativ til obligationer. Vestjysk Bank. En tryg og solid bank med overskud. Even when you're gone, baby, you're still here. And it's a sense of freedom. Yes, it's time to fly away.